Jeg husker det som en varm sommerdag. Det var en af den slags dage, hvor alt kunne ske. Og det, der skete den dag, kunne sikkert have været sket hvor som helst og når som helst. Men for mig kunne det kun ske præcis den dag, og kun i København. Måske skete det helt af sig selv. Måske skete det, fordi jeg ville have, det skulle ske. Det skete i hvert fald. Det minder mig om noget fra en film. En af den slags film, hvor man glemmer alt om tid og sted. Og hvor man næsten glemmer sig selv. En af den slags film, der aldrig rigtig slutter. Du bliver nødt til at hjælpe mig. Hold lige den her for mig. Hvad? Du er nødt til at hjælpe mig. Hold den på mig. Mødes ude foran om kvarter, okay? Hvor skal du hen? Jeg turde bare ikke stå og vente derovre. Hvorfor? Du har ikke gjort noget. Her. Tak skal du have. Ja, hvor skal du egentlig hen, mor? Det ved jeg ikke. Fint, du skal hjem, eller hvad? Jeg bor ikke herinde. Og så besøg nogen. Er det ikke lige meget? Jo. Altså, jeg spørger bare, jeg kan jo køre dig, hvis der er. Du sidder her i ladet. Jeg kender dig jo slet ikke. Nu har du lige hjulpet med at stjæle den der iPod. Hvad sker der for dig? Vent lidt. Helt seriøst. Jeg kan godt køre dig. Det er vel det mindste, jeg kan gøre. Okay. Hvad hedder du så? Rasmus. Niklas. Hvor vil du så gerne hen? Hvis jeg holder det, så smadrer jeg det. Det overgår jeg altså ikke. Jeg skal til Hellerup. Nå, men så lad os da køre. Vi skal også væk herfra snart, tror jeg. Pas på med at sætte dig i den her. Den er ikke meget værd, efter man har siddet på den. Lad os køre! Woo!
skal du så hen i Hellerup? Det er en tidligere strandvejen. Jeg har skrevet adressen ned. Skal du besøge nogen, eller hvad? Måske. Du er nemlig fætter, hva'? Hvorfor tog du ikke bare toget ud? Du kunne tage det på hovedbanen. Det vidste jeg ikke. Nå, det er sgu også meget sjovere, det her. Er det her? Ja. Kæft, mand. Jeg tror sgu aldrig, jeg har set det store hus før. Kender du nogen, der bor her? Ja. Eller det vil sige ikke rigtigt. Hvad mener du? Det er min mors hus. Det er din mors hus. Jamen, hvorfor fanden har du så den lille seddel med adressen på? Hvorfor går du ikke ind? Det kan jeg ikke. Hvorfor ikke, hvis du bor der? Men det gør jeg heller ikke. Men hvad fanden laver vi så her? Jeg forstår det ikke. Jeg skal bare aflevere det her. Kan jeg hjælpe med noget? Hallo? Hvad fanden sker der? Kør nu bare for helvede. Hvad fanden sker der her, mand? Hvad fanden er der med dig? Jeg vil sætte dig lidt senere. Så kører vi sgu også ind til byen. Fint. Det kan zoologisk have langt væk. Ej, det ligger lige heroppe ad bakken. Hvorfor? Skal vi ikke tage dig hen? Fanden vil du zoologisk have efter? Jeg har bare aldrig været der. Jeg kan godt tænke mig at komme op og se det. Det er sgu også vildt ophidsende. Så sæt mig derop. Det var hyggeligt. Vi ses. Ha' en god tur. Godt nok med. Ej, jeg orker det sgu ikke, ærligt talt. Det er som at være til fest med min familie og være derinde. Hold kæft, du er så smart at høre på. Jamen, det er sgu rent nok, mand. Du har aldrig mødt min familie. Men så har jeg jo chancen nu. Kom nu bare. Jeg har også brug for en guide. En guide? Og jeg har været der én gang. Så betaler du fandme også. Okay. Okay, jeg parkerer lige den her. Det ser godt nok lidt dårligt ud, de løber der. Jeg tror sgu også snart, det bliver, hvis jeg bliver her meget længere. Mand. Han laver det. Ørkenens skib.
Den topuklede kamel er tilpasset livet i Asiens ørkener, hvor sommeren er gludende hed og vinteren er bidende kold. De har sgu da glemt at skrive, den spytter, når den bliver sur, mand. Hold kæft, hvor er du dum. Det er sgu da en lama, der spytter. Det er sgu da ikke det, der kamelerne, mand. Tag dig sammen. Prøv at spørge dem. Er det ikke rigtigt, det er en lama, der spytter? Jo, det er det. Det tror jeg ikke skid på, at det plejer at være kamelerne, mand. Jeg er 100. Så kom, gå ned og kigge på lamaen. Stå her et eller andet sted. Kæft, bare det er vildt, de kameler, mand. Når lamaen ligger ørerne helt tilbage, skal man passe på. Det er nu, de kan understrege en trussel ved at sende stinkende sprækklat i hovedet på sin modstander. Okay, Brainiac, du får ret. Jeg har ret, og jeg har aldrig været i zoologisk have. Super dårlig guide. Ja, okay. Hvad var der så med hende damen ude i det hus? Det var min mor. Hvorfor havde du så travlt med at komme væk? Hun ved ikke, hvem jeg er. Hun har heller aldrig set mig. Jeg kender heller ikke hende. Hun bortadopterede mig, da jeg lige var blevet født. Hvorfor fanden gjorde hun det? Jeg var en smutter. Hun blev gravid til en eller anden fest med et eller andet indgangsknald. Men hvad så? Ja, så bortadopterede hun mig i en smug til en familie på Sydsjælland. Hvor ved du det fra? Jeg fik et brev fra hende for nogle uger siden, hvor hun skrev det hele til mig. Hvad har du så skrevet til hende? Bare alle mulige små ting om, hvad jeg laver, og hvordan jeg har det. Og hun ikke skal bekymre sig om mig. Du har jo bare ikke fået afleveret det brev. Nej, men jeg kan bare sende det til hende. Og nu har jeg også set, hvor hun bor. Jeg kender heller ikke mine forældre. Min mor og far mødte hinanden på stedet. De kendte ikke hinanden. De var bare helt væk på Syrus for en eller anden dag, og så knæppede de en kæmpe rus. Ja, jeg skulle vist bare have været en plet på lagenet. Det er alligevel også imponerende, at de kunne lave barn i den tilstand, synes jeg. Hvor er de henne nu? Min far, han skred, da han fandt ud af, at min mor var gravid. Min mor døde, da jeg var et år gammel. Fucking junkier, mand. Hvor bor du så nu? Staden. Hvad er det? Staden Christiania. Det siger der ikke noget. Nej. Seriøst? Ja, det er sgu også lidt fucked up sted. Der er nogle meget sjove mennesker, og det er en meget god atmosfære. Bor du alene? Nej, jeg bor sammen med en. Altså, han er voksen. Hvor gammel er han? Det ved jeg sgu ikke. 5-36 eller sådan noget, tror jeg. Slap af, mand. Vi er ikke kæreste eller sådan noget. Hvad tror du? Nej. Jeg sover også bare i min cykel nogle gange. Kan du se, hvor jeg bor? Prøv at høre. Altså, du bliver nødt til at se staden, specielt når du kommer ud fra landet af, altså. Nu har vi også været ude at se det pæne Hellerup, ikke? Skal du sgu også ud og se det fede på Christianshavn? Jeg gider heller ikke rigtig være her mere. Jeg har sgu set den fucking lame. Skal vi ikke skride? Kom nu. Kom nu.
aldrig set porno før? Jo. Slap af, du får pikken der, mand. Alle huller, hvad? Du er så blæst. Hvad snakker du om? Kan vi bade i havnen? Det vidste jeg sgu ikke. Man kan sgu bade alle steder, hvor der er vand. Skal vi ikke tage derned? Og hvad? Bade nøgen foran alle de mennesker? Du kan jo bare bade i vores boxershorts. Nej, det gider jeg sgu ikke, mand. Vi tog ud på Holmen, så slipper vi også på at se på alle de grimme, blegfødte mennesker. Det gider jeg sgu ikke. Så er vi sgu. Vi løber lige hen ned badetøj, så kan du også møde Karsten. Hvem fanden er Carsten? Ham Stanja Bors. Karsten? Hvad? Hej, Rasmus. Hej. Hej. Hvad så? Skal I ned og bade? Ja, det var vist planen. Kan du svømme? Ja. Okay. Det var meget heldigt. Du kommer nok til at redde Niklas et par gange, tror jeg. Hvorfor kan han da ikke svømme? Nej, ikke rigtigt. Jeg ved ikke rigtig, hvem der skulle have lært om det. Jeg hader vand, for eksempel. Så Hvorfor vil han så ned og bade? ja, det ved jeg sgu da ikke. Det var han heller ikke vildt før, men det finder du nok ud af, jo. Ja, hvad står I to kællinger og knæver om? Er ikke noget? Nå. Sådan der. God tur, ikke? Jo, tak. Vi stopper lige et sted på vejen. Giv ham 2 dage mere. 2 dage. 25 år, ikke? Og så Niklas, hvem fanden er det der? Er det din nye kæreste? Hvad ved du, Niklas? Har du en betøj, du bad mig hente? Hvor er den henne? Ja. Rasmus hjælper med at stjæle den. Flot. Så er I jo rigtig gangster. Får jeg noget for det, eller hvad? Stik sag med dig.
Så skal du ikke i, eller hvad? Nej, ikke lige nu. Hvornår så? Jeg har råd ned. Der skulle da dig, der ville i vandet. Nej, det skulle da ikke, mand. Det var da dig, da du så det der havnebad, så gik du helt i spåne over, folk bade. Hvad fanden er jeg vejen med dig? Jeg kan ikke svømme. Det ved jeg sgu da godt. Hvad fanden er det fra? Du fortalte ham Carsten, sgu da. Det skulle da også bare et kæmpe fjols, mand. Så må jeg smadre ham 10 gange. Det gør sgu da ikke noget. Var det din store hemmelighed? Jeg har lovet, at jeg nok skal rette op på bunden. Hahaha, sjov, mand. Kom nu bare i for helvede. Nå, nu bare for helvede. Var det godt? Ja, lidt nu. Det er ikke så galt. Smag. Jeg har aldrig prøvet det før. Er det fedt? Ah, fedt. Du bliver lidt afslappet og smider med nogle hæmninger. Skulle vi måske tage et smut ud forbi din mor? Kunne du aflevere brev og snakke lidt med hende? Det gider sgu ikke. Hun gider nok heller ikke at læse det. Jeg gider heller ikke bruge mere tid på det. Men hvad så? Det er sikkert også en dårlig idé. Hvad laver du? Det ved jeg ikke. Det fik jeg bare lyst til. Jeg vil smitte en masse hæmninger. Var det ikke fint? Jo. Prøv igen. Hvorfor? Du er meget godt. Så tager du så, før du er hjemme. En times tid? Fandt dig i hvert fald din mor. Ja, så må vi finde din far næste gang, ikke? Jeg skulle gerne være på en lige på at finde den, tror jeg. Den er sikkert også død. Ja, måske. Så ses vi der igen. Det gør vi vel. Nu har jeg fået dit nummer. Du skal også til at lære at svømme. Der er en strand hjemme, hvor jeg bor. Vi ses. Vi ses.
Jeg husker det som en varm sommerdag. Det var det måske i virkeligheden slet ikke. Men sådan husker jeg det. Det er næsten også det eneste, jeg husker fra den dag. Og selvfølgelig Niklas. Men alle detaljerne er væk. Ikke glemt, bare væk. Jeg har ikke skrevet noget nyt brev til min mor. Men jeg tænker heller ikke så meget på hende. Og hun er sgu nok også ligeglad. Niklas kom ned og besøgte mig. Men det var ikke det samme. Det var ikke som den dag, vi mødtes. Han kunne stadig ikke svømme. Men han klarer sig nok. Vi er jo landdyr.